Så er vi dagen lus med at komme til Panama. Står lige en anden park. Det er nice. Men hele er lidt høj. Men det er ret fedt. Det er faktisk meget af New York. Bare lidt bedre. Det er sådan lidt mere luft over hovedet. Der er ikke, du føler ikke så tæt. Man har de gule taxaer over det hele. Og ja, det er sgu meget fint. Vi kan godt lide det. Det er også dejligt varmt. Det var det ikke i New York. Vi bor lige nu i Panama, og vi bor ved nogle områder. Det er meget sjovt. Det er en fantastisk oplevelse. Alting er glimret. De har også en stor, sjov bonkstund der, og det er meget sjovt. Men alt er i sølvpanen, og det glimter og ramler. Og prøv at se. Det er sådan, at jeg forestiller, om du ville bo, hvis det var, du boede her, Mutti. Det er sådan noget, der glimrer puder og sådan noget. Helt fint nok design. Det kan man godt se, de har styr på. Sgu egentlig meget lækkert. Jeg kan lige vise, nu lukker jeg mikrofonen her, så kan jeg lige vise udsigten ud over Italien også. Vi bor jo fandme helt inde i byen. Se, sådan ser det ud herude over. Og prøv at se den bygning der, den ser jo sindssygt der. Vi skal gå helt rundt, så har vi gaden dernede. Så er vi sgu kommet til at gå ind i en ghetto, og vi er lige på en advaret om at gå herinde. Så vi tager en Uber væk igen. Det er lidt spændende, at se det hele her herinde. Men det er lidt sketchy. Der var altså meget fint park ved siden af, men vi skal gå igennem ghetto for at komme hen til det sted, hvor vi gerne vil hen. Så nu tager vi en Uber, så dør vi nok ikke. Så er vi ved at være færdige i Panama. Vi har været her i 4 dage, og det har været... Ej, det har været okay. Yeah. Havde vi haft en dag mere, hvor vi nok taget ud til San Blasøerne, men det er ikke lige det, vi mangler. Så vi har været på Spanøer alligevel. Yeah. Vi skal ned og prøve noget, der hedder ceviche. Sådan noget fisk i frugtsovs. Det ved vi også lidt til at prøve. Det er meget internet, eller meget sådan lokalt hernede, så skal vi selvfølgelig prøve. Det er jo lige lidt backpack. Det er, at man får nogle madoplevelser. Og det kan Trine godt lide. Se, hvis hun lige filmer sin mave, så kan jeg også se, hun er blevet tyk. Anyway, jeg har lige fået købt en skjort og nogle nye sandaler. Det er også dejligt. Wow, det er lavvand. Hvad er det fint derude? Goddag, lavvand derude. Båden ligger ikke engang i vand. Anyway, hvad siger du, Trine? Det har været dejligt. Jeg kan godt lide Panama. Det er en stille og rolig by. Ja, udover vi går, vi sidder med en meget trafikeret vej lige nu. Ja, ja, men stadigvæk taget i betragtning af Manhattan, så kan jeg bedre lide den her, for der er faktisk sådan, du har mulighed for at trække bare. Plus, vi har den her pathway nærmest helt for os selv, hvorimod at i New York, så er det meget, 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 meget tæt, og der er mange mærkelige typer, så. Vi har købt noget ceviche, som er en pæresodavand, så det er glad, hvis du prøver. Det er meget lokalt, det her. Det hele er lidt vildt på det marked, de rykker en hele tiden og sådan. Men ceviche, det er frugtsovs, og så er det fisk, og så er det blandet sammen. Man tilbereder det ikke, fordi det er frugtsyre, den nedbryder, hvis det der er fisk der, så du kan spise det. Jeg kan lige prøve at tage en lille pik på, hvordan det smager. Det smager meget godt. Det er lidt syrligt. Jeg kan lige se, det er sådan noget blæksprutte arm her. Man kan så se de der sugekopper der.
Man smager ikke af gummi. Ligesom sidste gang jeg fik det, der smagte det sygt meget af gummi, som jeg havde blæksprut. Så det smager meget godt. Men det er meget syrligt. Og så får vi sådan en pæresodavand, som er mega sød. Man skal tage det sur med det søde, jo. Nå, ja ja. Hvad er det? Jeg er ikke imponeret. Nå, men nu går vi til Colombia, så hej hej.